Er du klar? Han er ramt. Der sidder en oppe i fladet. Ja! Der er 2 deroppe. En herovre og en der tog derovre. Han har ramt den ene af dem. Jeg tror der sidder en deroppe. Jeg er ikke sikker på, om han så er der mere. Det er i hvert fald en, der rykker det. Ja, jamen så er der en helt nede i bunden. Ja, der er en. Skal jeg se. Fik en. Jeg ramte ham. En traktorspor. En nede ved fladet! Ja, okay. Bare vent. Så er vi i gang. Ja, Godt skudt. tak.
Er du klar? Ja, jeg gad ikke at skyde, fordi jeg så, du var ved at falde. Kom igen. Shit, mand. En død høj! Jeg kunne bare høre dig, mand. Fuck. Det var rigtig godt rykket, mand. Højre side igen. Fik ham. Yep. Godt lavet. Godt lavet. Jeg mærkede den ikke. Haha. Ej, jeg kan ikke hoppe med begge to. Okay, jeg kan mærke det i jorden. Psykopat. Der kom den. Kom i gang. Erik, tag lige fat der. Han er død. En op i døden. Trump død. Trump clear. Ui. Trump clear. Kom ind. Hvorhen? Ui, Trump. Ja. Ind i Trumps venstre side! Venstre side! Jeg holder ham nede. Så op på den store sådan, ikke? Ja! Godt lavet! Kom med, kom ud med Trump! Han døde, Trump! Døde, Trump! De har traktorspor! Ja! Ja. Nej, jeg har en pistol lige på siden af. Jeg sagde, den der gik forbi. Den råd med at tygge den granat, så det var... Så kører vi. Så sagde jeg bare, Ensom!
Godt lavet. En op på højen på sending. Hvorhen højden? På sending, venstre side. Ja, tak. Der hvor vi må gå til. 2 ned i sump! 2 ned i sump! En død! Ja! Hey! Jeg får ikke ret meget spil i den her. En død midt! 2 død midt! Ja! Bam! Men det passer fint, jeg har ikke med luft. Bare kan skyde mig sådan lige herind. Jeg er lige på store tårn, hva'? Ja. Jeg kan lige komme se din sko bøje. Ja, op! Fik en! Ja, du skyder igennem, makker. Jamen, du skal lige passe på med at skyde igennem. Bare helvede! Ja! Ja. Fik en ned som.